Hej Mads. Dejligt at se dig, eller det kan jeg jo så egentlig ikke. Det var den her tekst, vi aftalte at skrive i fællesskab, men det orkede du så ikke. Fair nok, bare sæt mig til arbejde, det er fint nok. Vi kender typen. Nej, Ræ Festival, det er da noget, man skal komme til, og så kan man høre litteratur, ung festival, unge mennesker, 2-3 dage. Det bliver da herligt. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen dernede. Også dig, Mads, så må du udføre noget andet arbejde for mig, eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad der kan ske, men hyggeligt bliver det i hvert fald. Jeg har researchet ret så meget til denne ramse i retskrivningsordbogen under Ræ. Hvad man ikke gør for Ræ Festival, Mads. Det var ikke lige en ramse, jeg havde liggende på restlæret. Jeg håber, at det giver lidt respekt, at ramsen er ny og skrevet til lejligheden, og ikke blot en rekonstruktion eller et remake. Det meste af ramsen er skrevet i et regionaltog tur-retur mellem Aarhus og Fyn. Den er efterfølgende redigeret en smule, retuscheret en del, reduceret en anelse, og det som rester er opstået som en reaktion på at være blevet refereret til en respondent, som har resumeret ramsen resolut og uden restriktioner. Der er uden tvivl tale om en rekord i brugen af ræ i en ramse. Jeg håber, at ramsen kan bidrage til, at I kan realisere jer selv. Er der en af jer, som af en eller anden grund har en remote-kontrol liggende og trykker rewind, så skal I altså ikke regne med at få ramsen oplæst i baglæns. For det orker I virkelig ikke. Vi ses på vej. Hej!